Så hedder det Canal Lateral de Marne, og vi er på vej mod Marnefloden. Vi skal sejle her i 2 dage, før vi rammer Epernay og dermed Marnefloden. Og jeg har fået besætning med i dag, så Torbjørn sejler med. Og det er jo hyggeligt. Ja. Vi er lige kommet igennem dagens sidste sluse, og nu går det direkte ind mod Chalon en Champagne. Så det bliver rigtig, rigtig spændende, hvad de kan byde på der. Om cirka 5 km skulle vi være fremme, så det var ikke så længe. Og havnen skulle ligge lige rundt om hjørnet her, så det er spændende. Og så har vi havnen herinde. Så er der simpelthen gang i grillen. Ole han kokkerer, og han laver mesterværker, så det er helt usandsynligt. Og herover så sidder resten af flokken. Nogle sidder, andre arbejder, men sådan er det jo. Så om lidt så spiller vi nok noget musik. Ej, vi skal lige have spist alt det her grillmad først. Men så spiller vi noget musik, og så laver vi en fest.